Noget af det, der er spændende ved ultraløb, det er jo, at ting kan gå galt. Nogle ting er værre end andre. Altså man kunne have købt et par spritnye sko, et nummer for småt. Man kunne være kommet til at tage sin 6-årige datters små løbeshorts med i stedet for sine egne. Og det kunne være måske, at man glemte sin løberygsæk. Og jeg tror alle sammen, vi bliver testet, og jeg blev også testet på Bornholm. Så hvis du vil se, hvordan, så hæng på her. Jeg kunne godt tænke mig lige at prøve at knytte en bemærkning i forhold til evaluering af det her. Det var, at når man skal have væske med, så har jeg godt lagt mærke til, at alle løber med rygsække, men ikke alle løber med væskeblære. Nogle har flasker her foran. Og jeg vidste ikke rigtigt, om jeg skulle gøre det ene eller det andet. Den rygsæk, jeg havde ikke så gode lommer foran, og jeg tænkte, det med væskeblæren, det er dødnemt, fordi man kan løbe og drikke hele tiden. Helt nemt og enkelt, og man skal ikke have fat i en flaske. Og hvis man pakker rygsækken rigtigt, og man lukker luften ud, så ryster det ikke og bobler og larmer som en eller anden vandgåble. Så det jeg egentlig gjorde, det var, at jeg forlod mig 100% på, at det her væskesystem det skulle fungere. Hvad der rent faktisk skete, og det er det, jeg egentlig gerne lige vil pointere nu, det var, at da jeg stod om morgenen og skulle fylde væske og forskellige ting i det her, eller mit pulver i, så hældte jeg på, og så stod jeg der, og det var sådan 5 minutter før bussen kom, det var det sidste, jeg skulle, det var, at jeg skulle lige fylde det her væske på. Og jeg havde været grundig, jeg havde taget pulveret, blandet det op og rystet det, så det var helt sådan fordelt, hældt det ned i, så ikke det kunne sætte sig fast i systemet. Og så, da jeg så stod der, så begyndte det pludselig bare at blive sådan fugtigt på min hånd her, og så begyndte det bare faktisk at pisse det ud af bunden af den her væskeblære. Jeg kunne simpelthen ikke forstå det, så jeg skyndte mig at vende bunden i vejret og passe på, at det ikke røg den anden vej og ind over vasken. Og så stod jeg her og prøvede at finde ud af, om jeg havde ikke havde sat den rigtigt på. Og ned i bunden af sådan en væskeblære her, der sidder der sådan en lille ventil her. Og så den slange her, den passer så ind i her. Så den skubber man ind, og så klikker den ind her. Og den sad sådan set inde, men det pisser stadigvæk ud af den. Og det jeg så fandt ud af, det var, til min store skræk, så hævde jeg den ud. Og så kan jeg huske, at der engang har siddet sådan en lille gummi O-ring, sådan en lille pakning her på, og den var der ikke. Og så gik det pludselig op for mig hjemme i lejligheden. Et par dage før, at jeg tog afsted, der havde jeg tørret den godt og grundigt og vendt vrangen ud på den, fordi der skal heller ikke bakterier ind i sådan en her. Så man skal huske at vaske den og tørre den grundigt efter hver gang, man har været ude. Så kan jeg bare huske, at jeg sad derhjemme, og så lå der sådan en lille gummiring nede på gulvet. Og så tænkte jeg, det var en mærkelig en, kan vide, hvad det er for en. Og så lagde jeg den op på en hylde, og så tænkte jeg ikke mere over det. Den stod jeg så og manglede over på Bornholm, og så gik det jo op for mig, at den her, den kommer aldrig til at slutte tæt. Så hele den her væskeblære og det her system, jeg havde egentlig satset på, at jeg skulle bruge, det var fuldkommen ubrugeligt. Så jeg flåede bare den her ud af rygsækken. Så var 2 minutter til bussen skulle gå. Så smed jeg bare den ud, og så havde jeg så en gudskelov, så havde jeg købt sådan en blød flaske her. Og det eneste, jeg egentlig skulle bruge den til, jeg skulle bare have den liggende bag i rygsækken, havde jeg tænkt mig. Og så når jeg så skulle fylde, jeg kom med mit pulver her, så i stedet for at hælde pulveret direkte ned i væskeblæren, så ville jeg hælde den ned i den her. Den har sådan en dejlig stor åbning. Når man åbner her, så vil jeg hælde pulver ned i, vand i, ryste, og så af igen, og så ned i rygsækken. Og så ville jeg bare fylde den her 2 gange lynhurtigt, og så var jeg videre. Så nu stod jeg der uden væskeblære, og så havde jeg så den her, der kan være en halv liter i. Og der er jo 20 km mellem hver, og jeg havde brug for 1 liter. Så det endte så med, at jeg havde til alt held også en plastikflaske, der kunne være 40 cl i, sådan en ret hård en Nalgene-flaske. Og den tog jeg simpelthen bare med, og så på løbeturen, så måtte jeg bare kylde den hårde flaske om i rygsækken, og så havde jeg den her siddende i siden, og så kunne jeg tage den op og drikke af undervejs, så det hele gik sådan set fint. Og så når jeg løb cirka 10 km, så måtte jeg tage den hårde flaske ud, fylde op i den her, og så på og rundt her. Så det blev en anelse mere bøvlet, men det var ikke værre, end det var til at overskue. Jeg tror egentlig, det der var værst, det var egentlig lige det gik op for mig, at jeg kunne bruge den her. Der måtte jeg sådan lige tage en dyb indånding. Og jeg sad i bussen på vej ned til Duerød, og så sad jeg så og prøvede at tænke igennem, hvad fanden gør jeg? Og så havde jeg så de her 2 flasker, og så gik alt godt. Så jeg tror faktisk næste gang, så tror jeg løber med sådan 2 bløde flasker, jeg har siddende her foran. Og det er egentlig også cool nok, fordi så kan man jo have rent vand i den ene, man kan have sukkervand i den anden, og man ved hele tiden, hvor meget man har drukket. Hvorimod, når man har det om i rygsækken, kan man godt blive i tvivl om, hvor meget der er tilbage. Så jeg lærte på den hårde måde, hvorfor mange af de erfarne, de faktisk har tingene siddende foran. Jeg gætter på, at det er en af grundene, og hvis ikke det kun er på grund af det, så er man i hvert fald sikker på, at det der væskesystem, som er en lille smule følsomt, at det ikke går i stykker. Så det var bare lige en erfaring herfra. Du har med garanti også haft nogle forskellige udfordringer på din ultraløb og været ude for nogle ting, der ikke var skide sjove. Og det kunne være interessant, hvis du ville skrive i kommentarfeltet hernede under, hvis du har nogle gode historier, så vi andre ikke nødvendigvis behøver at hoppe i den samme gryde. Og
Ellers så er du velkommen til at subscribe til kanalen her, hoppe over på Facebook-siden og like, så får du automatisk besked, når der sker noget nyt. Så vi ses!